Nu kan du starte med at tage kørekort allerede fra du er 16 år og 9 måneder. Det betyder, at du kan gå til køreprøve, når du er fyldt 17 år. Når du har bestået køreprøven, må du køre bil, men du skal have en ledsager med, indtil du er 18 år. Det er faktisk forbudt at køre uden. Ledsagerens rolle er at hjælpe dig med at bevare overblikket og vejlede dig under kørslen. På den måde får du trænet at køre bil med en erfaren bilist, før du slippes løs alene. Du vælger selv, hvem du vil have som ledsager, og du må gerne skifte mellem flere forskellige. Men det må ikke være hvem som helst. Ledsageren skal være mindst 30 år og have haft kørekort i mindst 10. Ledsageren må ikke have haft frakendt kørekortet inden for de sidste 10 år, hverken betinget eller ubetinget. Og ledsageren skal altid være i stand til lovligt at køre bilen, hvis det bliver nødvendigt. Han eller hun må for eksempel ikke være fuld. Før I kører, skal du have fortalt din ledsager om de krav, der er til ham eller hende, og om det ansvar, din ledsager har. Det er vigtigt, at du kan dokumentere, at du har informeret din ledsager om kravene. Brug for eksempel den blanket, der ligger på Færdselsstyrelsens hjemmeside. Når du sidder bag rattet, er du ansvarlig for kørslen. Så hvis du for eksempel kører for stærkt, er det dig, der får bøden. Den person, der ejer bilen, har ansvaret for, at bilens forsikring er i orden, også når du kører. Husk, hvis du vil tage kørekort som 17-årig, skal begge dine forældre give dig tilladelse ved at underskrive din ansøgning om kørekort. Se mere om kørekort til 17-årige på sikkertrafik.dk/kørekort 17 år.